Adrian Pia, Max her, og velkommen til en ny video. Jeg håber, I alle sammen har det godt. I dag skal I simpelthen se en lidt anderledes Fortnite-video, nemlig en Fortnite-video, hvor at lillebror og Michelle spiller sammen. Hvis I vil have flere af de her videoer, så husk at smid et like, smid en kommentar og selvfølgelig subscribe. By the way, så har lillebror også lavet en YouTube-kanal, og jeg smider et link til hans YouTube-kanal, så kan I gå ind og fyre et subscribe til ham. Det tror jeg helt klart, han vil sætte stor pris på. Og så lægger jeg også lige link til min Instagram, men også Michelles Instagram, så gå ind, følg os, det vil jeg sætte stor pris på. De næste par dage vil der komme vlogs ud i stedet for Fortnite-videoer, og jeg ligesom prøver noget andet nu, når vi er på ferie og så videre. Så ja, er det muligt, vi kan ramme 1000 likes på den her video. Det vil jeg i hvert fald sætte stor pris på. Og så tænker jeg bare, vi skal have smidt den her video i gang. Okay, men så kan jeg mærke, vi får du vinde, hvis vi lander i her. Eller hvad? Ja. Ja. Det gør vi nok ikke, men ja, lad os gøre det. God idé. Ja. Ja, tjak. Ja, tjak. Ja, okay. Nu? Hop, vi gør det. Hopper inden. Jeg hopper nu. Jeg hopper også nu. God Fortnite ja, gameplay, lul. Hvad er det for noget, Emil Weekend sender? Hvad er vi egentlig, Emil Weekend? Jamen, køb Soundbox 2. Why not? Hvor lang tid kan den egentlig holde strøm, simpelthen? Soundbox 2? Ja. I 43 minutter og 35 sekunder. Ja, du er fuld af pisse. Okay. Ja. Er det bare fordi jeg ved det, så... Nej, det kunne selvfølgelig også være. Det jeg var en mulighed. Jeg ved det fucking godt, jo. Jeg ved det fucking godt, for jeg har selv fucking en. Nå, så det har du. Ja. Tage. Det er bare fucking løgn. Haha. Snit. Wow! Hvad nu? Jeg faldt bare ned. Ah. Slår du dig? Ja, det gjorde ondt. Jeg mistede 13 HP. No! Please, no! Jeg mangler et våben. Åh, jeg fik lige fucking en granatkaster. GG. Ja. Ægte GG. Åh, oh, den der skyde, den er helt vild, mand. Ja, super GG. Oh, det er det nye. Super GG. Det starter jeg nu. Jeg har startet det. Ingen andre må stjæle. Jeg har startet okay, det. Okay, du har mig som vidne. Ja, super GG. Ja. Where are sejt. You? I am, I just... No, ran, yes. I yes, see you. I see you. Yes. Yes, see. Oh, hello. Vi ses, Pilgaard. Hello, big monkey girl. Hello, big boy. Ja, tjak. Ulla. Jeg går lige ned under. Nej. Igen. Og der var en anden shotgun til mig. Okay. Jeg er all good til at kæmpe. Oh, lillebror er med. Hvad så, I hack? Hvad kan ikke til den? Det er nogle gange, det... Oh my god, lag mig. Ja, det fungerer. Skal ja, okay, vi gå i, skal vi gå i angreb, koster eller sådan en Fransen? Hva? Flexi ja, guy, til angreb. Jamen, jeg ved ikke, om vi bare skal spille sikkert. Jamen, det kan vi også. Det er op til dig. Altså, det gør da ret nice med at win. Ja, ikke? Jo. Altså... Det kan du... Jeg ved ikke, jeg sikkert godt lide at fucking gå til angreb. Jamen, det er fandme mange penge, Fransen. Jamen, jeg kan bare ikke redde dig. Jo, det kan du godt. Der er ministerhuse. Snakker du for mig? Brugt dem. Det er bedre at bruge i rigtige træ i stedet for det der lort. Okay. Jeg kommer over til dig, lillebror. Damn, Emil okay. Week. Så vil jeg overtage de sidste to huse over. Hvad er det der videre noget? Det er bare sådan en mission, hvor du skal finde fire steder. Sådan en. Den har jeg klaret, XD. Hvad så Gaxo? Sejt. Ja, Jack. Det er fucking sej. Det synes jeg. Det er true, Fransen. Har du taget de to hus? Det kunne egentlig være pisse nej, smart. Nej, jeg skulle lige have den lille svampe her. Der er svampe herovre. Ja, så også lige den herovre.
mangler fuld shield, så det er en god ting. Ja, Chuck! Jeg kan høre en kiste den her. Jeg har fuld shield nu. Okay, over. Det er da også bare utroligt. Jeg vil få noget hype i chatten for lillebror. Hey, kom herned, Michelle. Jeg har et ekstra shield til dig. Jeg har også mega mange. Hvem sagde lige wave it up? Hov, ikke den der. Der. Nå, men den, jeg har masser af shield. Jamen, du har ikke hvorfor bruger du så ikke det? Hov, for helvede. Du skal bruge den der. Tag den der, så brug den. Ja, Chuck. Godt. Nej, Christian, ellers tak du. Ja. Godt, så lad os komme op igen. Der er en chest mere eller andet sted her. Den har jeg ikke været ovenpå. Der er en keys, kan jeg høre. Ja, den er ovenpå. Åh, der er en chok. Jeg har... Nå, vil du have den eller hvad? Nej, jeg tager bare den her. Tag den der. Men hvor skal jeg sætte det her? I stedet for 5. Ja, der. Ja. Den der. Men du har ikke fået den endnu. Du har ikke taget den der. Ja, tryk. Sådan der. Okay. Kan du holde den der eller hvad? Medkitsen, har du plads til det? Eller har du shields? Ja. Nå, tag det i stedet for pistolen, ja. Godt. Der er på hvad, Fransen? Okay. Er vi, skal vi i noget, der hedder safe zone eller sådan noget? Jamen, det er vi. Jamen, det er jeg tænker, nej, jeg tror i midweek, det tror jeg ikke, det kan ens øjne ikke holde til. Så får man ondt i øjnene. Ikke holde til? Hvad kan mine øjne ikke holde til? Jeg siger bare, at sidste gang, du spillede sådan 3-4 timer, så fik du fucking ondt i øjnene. Ja, det gik, det var ikke så godt. Så jeg tror nok ikke, det bliver hele streamen, du kommer til. Nej, det gør mega nas. Vi kunne altid bare putte. Ja. Jeg kan simpelthen ikke, altså sådan efter... Jamen, sådan 2 timer eller sådan noget, så kan jeg næsten ikke. Så løber mine øjne i vand, og de bliver helt røde og alt muligt. Åh, sygt nok. Ja. Jamen, mine øjne, de falder sådan ud af hovedet, når jeg sidder efter 3 timer. Jamen, det kender jeg godt. Jeg kan heller ikke spille så lang tid. Nej. Mine øjne, de bliver sådan ud. Hvad så brødskidt? Det er fucking nederen. Tak for det, det er bare så træls, når det sker. Jeg hader, når det sker. Det er så fucking nederen. Hvad lillebror hedder i virkeligheden? Little bro. Oh shit, hvad så, Fransen? Okay, Fransen med de 9 måneder. Very good. Du får noget hype i chatten for Fransen. Så vi skal have det hype i chatten, så PS, tjek lillebrors YouTube-video. Er vi enige, eller hvad? Ja, tjek. Jeg har set lillebror. Har du set lillebror? Altså din video, ikke? Hvor er lillebror? Smadrer kongen. Hey, jeg kan se Maxa! Stupid. Nu går vi videre. Der er nogen, der har bygget hernede, så det må betyde, at der er nogen. Ja, Chuck. Hey, må jeg få din autograf? Jeg er ved at lære René at skrive en pæn autograf. Oh, kom, vi skal ikke den her vej. Vi går ikke derinde, så dør vi bare. Hun mener simpelthen, at den ikke er pæn nok. Jeg synes, den er nice. Den er rigtig grim. Altså, det ligner 7-årig. Min er ligner en 5-årig. Sig det til ham. Ja, lillebror ligner en 5-årig. Se. Det er fandme rigtigt. Så nu kan jeg hente safe zone. Er vi enige, Fransen? Oh, nemt. Vi skal den her vej så nu. Nej, den... vi gider ikke løbe ind i tillid. Vi løber ned tilbage igen, hvor vi var før. Kom. Okay. Hey. Nej, jeg ser noget løb! Ikke gennem dig! Løb! Nej, gennem dig her. Gennem dig her. Jeg kan ikke dukke mig. Har du... Kan du ikke dukke dig? Eller hvad? Lige nu bruger dig sammen. Hvordan dukker du? Eller ved jeg sådan noget? Granater? Dukker. Dukker? Nej, gør sig. Dukker. Kontrol. Dukker sig. Kontrol. Kontrol. No. Good. Det står for warping. I tell you something. You give me granater. Yeah, Chuck. I don't have granater. Okay. Skal vi ikke bare plukke dem? Yeah, Chuck. Var det ikke lige her? Godt, vi går videre. Skal du lige... Elmiluik bakke i Johannes band for at sidde og lave sellout. Ej, ikke gå ned her. Hvad så, Anto? Yeah, Chuck. Jeg ved det ikke. Det er fordi der er nogen, der lige har brugt mange folk for videoer. For en...
Kom så. Prøv at høre, det smadrer kongens vand. Ja ja, kom så. Okay. Nu går vi. Der er kravler, eller... Lillebror, der er kun 30 tilbage. Den kan du godt tage. Altså, Clu Oscar. Kom så, lillebror. Jeg regner med carry her. Lillebror, er du der? Ja, Dukker vi os på hele vejen? Ja, det tror jeg ikke, Julian. Hvad så, Krille? Ja, Chuck. Nu skal du passe på, du ikke larmer. God arbejde. Tak for det, Jona. Gud, lillebror, jeg kan høre en. Jeg kan høre en chest. Kom. Der er flere minis herinde. Kan du ikke tage dem? Den der over? Jo. Ja, 100p her fedesten. Det navn, der er her fedesten. Der er en kiste ovenover. Jeg har taget den. Nå. Godt. Okay. Vi skal videre. Ja. Vi skal ikke hjem, vi skal kun, videre, for fanden. Der er kun 28. Lillebror, den kan du godt tage. Jeg kan godt tage dem. Okay, ja. Nu gør jeg det. Er du ikke smadret, kongen? Jo, for helvede, lad os gøre det, mand. Now I'm gonna fucking do this. Are you ready, Michelle? Let's fucking do this. Yes. Jeg bliver bare så nervøs. Hop op til mig her. Ja, ja. Får du herop. Hvad fanden der er chest mere her? Der er en kis mere. Du er verdens bedste YouTuber. Tak for det, Jonas. Ja, tjok. Det bliver Aalborg. Der er ministerer. Kan du plads til dem? Ja. Nu er du også fuld af de minister. Jeg har 10 af dem. Nice. Du siger bare til. Så er vi all good. Ja, tjok. Jeg er også tjok. Ja. Det ved jeg altså ikke. Den her. Der er kæmpe en der. Ah. Den der tager 15 sekunder. Kæft. Det er ninja, jeg har med hjemme ved mig lige nu. Så det er ret nice. Det var en hemmelighed. Sorry. Det er ikke ninja. Okay. Og er du nede under mig? Ja, du hvad dernede? Gør vi? Okay. Vi er oppe på bakken, eller hvad? Ja, yeah, jeg tænker, det er ikke godt sådan at stå højt, eller? Jo, så kom. Nej, hold nu op, hvor er det nu, det der? Faldt du ned? Ja! Yeah. Det var satan hemmering. Godt, så er vi her. Yes, jeg er her. Der er kun 21 tilbage. Nu skal vi se, der er et sekund til gassen, den bliver sat ind. Okay, vi skal langt. Ja, tjok. Ja, lidt langt. Ikke langt, men lidt lille smule langt. Lidt langt. Ja, jamen, vi er også i god form, så... Ja, ja. Men det var lidt. Godt, hvis vi lige smadrer den her, det får man nemlig ikke. Ja, tjok. Godt. Jamen godt, vi løber videre. Jeg kan se nogen. Ja, yes, det kan jeg også. Gemmer godt. Vi os, eller? Vi gemmer os her. Bag den her. Hvad så, Gary? Gemmer jeg bag sådan her. Ja. Nej, det gør vi ikke, for vi skal videre. Amor så nu bare sidder okay. Og bag dem der, der vi er nødt til at løbe videre, for... Small kids, som sidder og skriver alt muligt lort. Åh ja, nej, det har de ikke. Slemme børn. Løb ned her. Ja, ja. Godt, og så ned her. Godt, så den her vej. Small Jomfru Kids. Jamen seriøst, mand, altså, hvis man ikke bare hvad har det respekt. Skal I bolle? Altså... Nej. Vi skal lave boller. Jeg laver fast af nogle boller. Åh, fuck, så nogle varme boller og kakao, mand. Varme kakao. Ej, jeg fik Rikas hjemmebagte boller i dag. Elikas hjemmebagte min mor. Nej, Rika. Det er min mor. Hans mor. Maxe mor. Ja. Max er mor. Ja. Yeah. Muxa. Hun har bagt boller. Ja, vi er enige, jeg er ikke væk med dem, mand. Fuck, og GG alligevel. Det er mega frugt. Tak for det, Amu. Ja, bare Mox, bare lige sørg for at få bandet dem der, der er bare pervis. Ja, tak. Yes, go away. Ja, vi er enige. Det er i orden, her pisse, det er modtaget. Little kids. Nej, det gør jeg ikke, Frans. Jeg hører ikke rigtig dansk musik, det gør jeg sgu ikke. Du er kun 15 tilbage. Jeg kan mærke, at vi vinder. Åh, oh, Luske! Hvad er det? Jeg løber lige herhen. Ja. Godt der. Okay? Ja. Den kommer nu. Men vi er lige ved safe zone. Jeg lige have den her. Du gerne vil have. Ja. Der er en chest heroppe, den tager jeg også lige med. Okay, 11 tilbage. We can do this. Godt, jeg har medkits her, kan du tage den? Skynd dig. Ja, ja.
begynder at tage dig. Hvad så, Luske? Tak for de 6 måneder. Kan få noget hype i chatten for Luske? Bare tag det ene af dem. Bare, løb. Har ja, nu løber vi. Run. Vi har over. Vi skal over til safe zone. Vi er let's go. Kan få noget hype, noget love in chat for... Hey, Oliver Ries. Hey, Luske, mand. Godt. Vi stiller os her ved bakken her. Ja. Det har jeg i hvert fald, Fred. Hvem er dig? Så bygger jeg lige her. Jeg droppe noget træ. Ej, pop, drop et medkit, så begge to kan få fuld HP. Tryk alt. Alt. Og så tag en, ja, så bare sørg for lillebror, han kan give en jeg giver dig lige to væk her, så du bare tager dem igen. Og så pop dem en af dem selv, så du får fuld HP. Sådan er jeg. Spiller du RP? Nej, det gør jeg ikke. Det er sgu ikke lige noget for mig. Det er det ikke. Godt, så gemmer vi os her. Nu maxer du op med den chat. Hvis du gerne vil have et sikkert win, eller sikkert er sikkert, men chancen er i hvert fald der. Altså, why not? Er hun 7 tilbage? Ja. 5 faktisk. 5 tilbage? Nå, det er. Gud, godt. Så man, den tager der, også, man. Så lige tjekker vi lige igen zonen om 10 sekunder. Nej. Det er bare, jeg kan ikke råbe gulvet rigtigt. Åh, jeg kan jo bare have sat vingerne. Om så godt. Jeg ikke se mikrofonen. Jeg drikker... Walking. Godt, vi er lige ved safe zone. Vil du vente herinde? Til altså, du er bossen. Ja, det er i hvert fald Stepper. Du er jeg bossen? Ja. Okay. Ja, vi venter bare lige lidt. Det kan man i hvert fald, Jaguar. Og kigge lidt i chatten. Om det er Twitch Prime eller ej. Michelle skal have et kill. Nå, så er vi nødt til at fejle. Jeg bare tænkte, jeg sidder derinde. Nej. Nej, vi sidder og snakker taktik. Okay. Ja, nu okay. Går vi. Nej. Der er nogen lige bare... mod 60. Ja, hørte du det? 60, okay. Er der nogen der, eller hvad? Det siger han. Okay. De er i safe zone lige nu. Ja, tjok. Der er nogen... Ja, det er rigtigt. Ja, det er rigtigt. Ja, jeg nakker dem nu. Er du klar? Ja, du nakker. Kill dem. Ja, tjok. Åh, lille Bruno er helt bange. Den ene er ramt lidt. Bare stå og skyde. Det kan jeg ikke se. Hun er ramt. En ramt 50 gange. Tak for pokker. Bare gem dig, gem dig, gem dig. Byg noget. Jeg er nødt til at lige heal op. Jeg prøver, jeg ved ikke, hvad man bygger. Bare stå og camp der nu. Okay. Hvad laver du, lillebror? Jeg er lige bange her. Nå, er du bange? Det er lige ved at se, efter vi kan smadre det hele der. Ja, så for pokker. Sådan. Har det. Så for pokker. XD. Lillebror, vi skal bare vinde det her. Hey venne, kom så. Try hard is on. Lillebror, let's freaking go. Der er 2 udover jer. Måske er det et hold. Kan vi få noget hype i chatten? Hvor er du henne? Der. Ja, så lillebror, nu bliver vi skudt. Okay, jeg ser den selv. Okay, godt. Jeg løber. Væk. Ja, tjok. Det gør du bare. Det var også sådan en granat, altså. Det er mega nice. Bare smadret derovre. Det er lige ved, at I bare skulle smadre det hele, hvis I kan komme til det. Hvor skal jeg ramme her, hvis det er? Shit. Bare løb ind i huset. Oj, shit, jeg blev nakket. Ja, det er ånden. Så er det lille bror. Der var en fælde derinde. Der er kun en tilbage. Nej, der er to lige herovre. Nå. Nå, det er mig, der er død.
til lillebror har nok ved den ene. Ha, sådan lillebror. Prøv at se, om vi kan smadre det. Fuck! Kom igen. Almost. Hvor kom den lille bøssekale, mand? Ej, det skal man ikke sige. Piss os. Jeg failede. Hvor der, mand? Almost. Ja, yeah, tæt på.